Alle troede, jeg havde slået hende, at jeg var en wife-beater. Og folk i nabolaget kiggede ofte sådan på mig. Jeg går i gang med at prøve at forklare, men så får jeg det alligevel tit sådan... Long story. Too long story. Jeg har engang slået en and ihjel nede ved søerne. Lukkede den til med brød fra Meyers. Drejede halsen om på den, men den døde ikke. Så rev jeg hovedet af den. Kroppen hoppede tilbage i søen og svømmede rundt. Hvorfor gjorde jeg det? Long story. Men jeg synes, at hvis man skal spise kød, så skal man også være parat til at slå det ihjel selv. Og hvem ejer enderne i København? Det gør vi vel alle sammen, eller hvad? København? Der har vi hjemme. Eller hvad? Long story.